Der er en britisk biolog, som i mange år var meget kontroversiel, fordi han havde nogle rimelig vilde tanker. Ifølge den etablerede naturvidenskab, så havde han nogle virkelig alternative tanker om tilværelsen. Han taler om noget, han kalder for morfogenese, eller morfiske felter. Morf, det er noget med form at gøre. Det han siger, det er, at i naturen opstår der erfaringsfelter. Og han er biolog. Som udgangspunkt er han højt estimeret forsker på Oxford University i England. Eller var i hvert fald nu. Han er en ældre herre i dag, så jeg tror, han er pensioneret. Men en af de teorier, han fremsatte, det var, at når mennesker eller dyr eller plantesorter for den sags skyld, ligesom udvikler en ny erfaring. Og det gør alle arter jo, uanset om det er i planteriget eller dyreriget, eller om det er også mennesker. Når vi udvikler nye erfaringer, så spreder den erfaring sig på en lidt, altså tilsyneladende uforklarlig vis. I en af hans bøger, der starter han med at fortælle om nogle blåmejser i England før 2. verdenskrig. Og de her blåmejser, de udvikler pludselig en sjov tilbøjelighed. Ligesom i Danmark i gamle dage, der havde man sådan en mælkemandsordning i England, hvor mælkemanden han kom ud hver morgen og satte mælkeflasken og smøret og hvad det nu ellers måtte have været, og så kørte han igen. Og det kan jeg også huske fra min egen barndom i det sydjyske, i Kolding, at der havde man også sådan en mælkemandsordning. Og så satte man sådan en seddel i, hvad man gerne ville have i den tomme mælkeflaske, og så blev der sat friske forsyninger. Og tænk, det er ikke længere siden, end at mælkemanden han kom i hestevognen. Det er sjovt at tænke på, ikke også? I min barndom, jeg er kun 59, men der kom mælkemanden stadigvæk i hestevognen. Så jeg kan tydeligt huske det. Jeg så udmærket dengang. Der var sådan en hvid hestevogn, hvor der var skrevet mælk og fløde med blåt på den. Så. Nå, men tilbage til England. Blåmejserne var begyndt at hugge hul i låget til mælken for at tage fløden. Og da det først begyndte, det var noget, man aldrig havde oplevet før, at fuglene kunne finde på at hugge hul i låget og så drikke af fløden. Og da det havde foregået et stykke tid, så bredte det sig, og man kunne tydeligt se, at det var blåmejserne, der havde fundet på det. Ikke nok med, at det bredte sig til den samme by mange forskellige steder, men det fænomenet spredte sig også til andre byer, der lå længere væk end blåmejser normalt flyver. Omkring 120 km. Det er noget længere end blåmejser normalt har deres radius. Så det begyndte at brede sig der, og så bredte det sig til andre britiske byer, at blåmejserne lavede det der nummer med at stjæle fløden fra mælkeflaskerne. Og så om det ikke breder sig over den engelske kanal over til Holland, hvor de også havde mælkemandsordning. Og efter sigende bredte det sig helt op til Nordtyskland og Danmark, hvor vi jo så også havde sådan en mælkemandsordning før 2. verdenskrig. En af pointerne er, at arten blåmejse havde lært sig en ny færdighed. Og at den færdighed bredte sig allokalt. Altså det vil sige, at den bredte sig ud over den afstand, som blåmejser normalt vil bevæge sig. At der var en eller anden form for usynlig korrespondance, eller der var en eller anden form for usynlig vidensdeling, eller at der var noget i den bevidsthed, som blåmejserne havde, som bredte sig på mystisk vis. Så kommer 2. verdenskrig, og i 7 år er der ikke nogen mælkemandsordning
hverken i Storbritannien eller i Holland. Og pludselig, efter 2. verdenskrig, efter 7 år, efter ganske kort tid, så begynder Blåmejserne på det samme nummer igen i Holland og i England og flere andre steder. Og pointen i det, det er, at der havde man jo ikke, altså der var jo ingen Blåmejser, der bliver 7 år. Så det vil sige, at erfaringen var gået videre til næste generationer af Blåmejser. Det fænomen har I sikkert også hørt om som den 100. abes fænomenet. Nogle japanske forskere, de var ude på nogle øde beliggende stillehavsøer tilbage i 30'erne. Og de studerede aber derude og abernes adfærd. Og så for sjov skyld, så underviste de så nogle af aberne i at vaske deres kartofler. De spiste nemlig nogle søde kartofler, og det var noget af det, der groede naturligt på den ø, hvor de var ude. Så de lærte de her aber at vaske deres kartofler. Da abe nummer sådan cirka 100 havde lært at vaske kartoflerne, så kunne alle de andre aber det pludselig. Og ikke nok med det, da de så rejste ud til nogle af de andre øer, så var aberne også begyndt at vaske deres kartofler derude. Så der er noget med, at hvis et tilpas mange eksemplarer af en art lærer en ny færdighed, altså får en ny kundskab, eller får en ny måde at opleve noget på, så breder det sig. Og det er jo det, som Rupert Sheldrake, den britiske biolog, han kaldte for morfisk resonans, eller morfogenese. Noget af det, som han også forklarer, det er, at når mennesker har lært nye færdigheder, eller en ny måde at opfatte noget på, eller der har været en stemning omkring et eller andet tilpas mange gange, så danner der sig sådan en form for bevidsthedsmæssig vane, som vi ligesom kan koble os ind på. Altså morfiske felter. Man kan også se det ved, at nogle steder, hvor der for eksempel er sket mange ulykker igennem tiden, der danner der så negative erfaringsfelter, som har det med at tiltrække nye ulykker. Så man kan også se, for eksempel i USA, der er lavet noget forskning, at nogle af de steder, hvor der på lige vej sker flest trafikulykker, at det er ofte steder, hvor der har ligget slagmarker. Yes. Så. Og hvad vil jeg så sige med det? Jeg vil sige, at når vi for eksempel udvikler os, hvis der er tilpas mange mennesker, som udvikler sig psykologisk, spirituelt, så er det selvforstærkende. Det smitter af på andre. Og det sætter sig lige frem i omgivelserne. Det er som om, at omkring de steder, hvor det foregår, der opstår der en eller anden form for forstærkning. For eksempel det her sted, hvor der bliver arbejdet rigtig meget. Der er jo mange hundrede mennesker, der kommer herude om året og arbejder. Også med meditativ fordybelse og med dyb udvikling, får en praksis, bliver mere empatiske og rummelige og åbner bevidstheden for det menneskelige, om jeg så må sige. Der har det med, at det på en måde forplanter sig. Altså, så de steder, hvor man gør det og gør det meget dybt, ikke kun her, men mange andre steder, der er der en tilbøjelighed til, at der opstår sådan en form for morfisk resonans. Det vil sige, det er lettere for folk at udvikle sig steder, hvor man allerede har gjort sig en erfaring. Altså, det er der, hvor erfaring rent faktisk kommer til at betyde rigtig meget. Altså, det er som om, man får lidt mere medvind på de åndelige cykelstier. Fordi det er ligesom, der er skabt et erfaringsfelt. Yes. Så Rupert Sheldrake kommer snart ud med en bog på dansk, som hedder 7 eksperimenter, som kan forandre din verden, som handler om det her, hvor han også beskriver fænomenet, altså både blandt mennesker og dyr, og
hvor almindeligt forekommende det i virkeligheden er. Måske kan det også forklare andre ting, som at der er, hvis man sådan ser ud omkring i verden, så er der såkaldte hellige steder, hvor mennesker er ellers i naturvidenskabelig forstand uforklarlige grunde har det med at få det bedre eller blive helbredt for sygdomme. Måske kan det forklares rimelig meget nede på jorden, hvis I synes, det er nede på jorden med morfogenese eller morfiske felter. Så, måske kan det forklare fænomenet, også at der er noget, der vibrerer på den måde, noget, der resonerer på den måde, at der er erfaringsfelter, som breder sig. Man har også lavet nogle forsøg, apropos det her, hvor man har taget noget vævsmateriale, som man for eksempel har taget ud af et menneske ved en test, en biopsi for eksempel. Så har man taget noget cellemateriale, og så har man delt det i to. Og så har man fløjet den ene prøve, eller halvdelen af prøven, har man fløjet for eksempel 1000 km væk til et andet laboratorium. Og så har man påvirket cellematerialet. Jeg ved ikke, hvordan man gør sådan noget i videnskabelige forsøg, men måske elektrisk eller på anden måde, har man påvirket cellematerialet, halvdelen af cellematerialet, det ene sted. Og hvad tror I, der er sket 1000 km væk? Den anden halvdel af celleprøven har reageret på forsøget fuldstændig som om, at det befandt sig det samme sted. Fordi når noget levende har været i berøring med hinanden, og det bliver adskilt, så er der alligevel en form for forbindelse. Igen måske morfogenese eller morfisk resonans. Altså, det er jo sådan noget, der giver håb for fremtiden, kan man sige, ikke også? Fordi så nytter det jo noget, også når vi sidder ligesom og sender gode vibrationer ud, eller laver vores meditationspraksis, og måske prøver at sende nogle gode energier, eller nogle gode vibrationer andre steder hen, ikke også? Altså, og der er i hvert fald lavet rigtig mange forsøg rundt omkring i verden, som viser, at når mennesker finder ind i meditativ stillhed eller fordybelse, og når tilpas mange gør det et bestemt sted, så er det ikke kun dem, der er til stede på det pågældende sted, som får glæde af det. Det breder sig. Ikke? Det løfter simpelthen bevidstheden andre steder også på samme tid.